ringede det. Nej da. Goddag, Kalle. Vi går indenfor, for det her ringe, så der kommer nok nogle af de andre. Ja, kom. Hvem er det? Goddag, Kalle. Vi skal have det morsomt, det er også katastrof. Det er lille. Og nu er der forskellige følge. Det er en lille skab. Ja, det kan du tro, det så nu ringer vi det igen. Så har vi den snart alle sammen. Lad mig gøre det af, Knude. Du er også med. Og du som er så stor på bogen. Godt, sukker. Mange tak for de varminger. Ja, den har det en skat. Hvad det her? Og til nytår? Ja, det var jo ikke jul i dag. Nej, det er det ikke. Hvad? Det er sikkert. Du kan ikke stå lidt hos mig. Tak fordi det ville være, det var nødt til at det kunne. Men hvor er toppen henne? Ja, det vil jeg så ikke. Sørme da ikke sikkert sprog. Tak vil høre til Torsten. Jeg vil gerne sige på det. Hvad vil du sige? Tak for julegaven. Tak for julegaven. Det vil jeg også sige. Kom så, jeg skal spørge om den her. Så går vi der vej. Ja, jamen det er ikke det, det er det der. Nej, Det har vi. Jo, tak det godt. Så der er min elskede lille unge. Så må de komme. Nej, nu skal til. Jamen kom nu, når har I. Det er der tørren. Hvad har du gjort? Du har det godt. hvordan har du gummiklasserne? Gummiklasserne går det godt. Jeg har fået en ny æske. Og hans forældre, men jeg har ikke engang. Det gør jeg ikke. Ja, for der skal jeg det. Den lille er kommet. Er der kommet? Jeg kan lige være sige det til dem, jeg mener også godt. Det er sagt præcis. Du havde det egentlig. Jeg glemmer ikke det bedre. Ja, Jo er ikke kommet. Ejner, Jo er ikke kommet. Det er da... bare det er snart, vil du komme. Vil du se efter? Eller ring til telefonen og høre, om de har taget afsted. Jeg må hellere så... Nej, men så er det jo. I var det koldt. Og det sneer. Jeg har vist været ude og løbe på skøjter. Eller har været ude i sne. Hvad har du gjort? Og jeg var mange gange i forvejen. Hvorfor kom du der? Der er vejlederen, og så er det kun mig. Nå, er det kun der? Jamen, det er aldrig. Hvad er du med? Nej, den er til gule der. Og din flypind, jeg ved. Og så er jeg også sådan. Den der er sgu i stuen. Okay. Har det været også en anden flot? Har du set efter? Ja. Er de gode? Hvad? Hvor er vi ikke mødtid? Det bliver mødtid. Nu er der jo ikke så længe til at klokken er 12. Hvad? Det er ikke så længe til at klokken er 12. Nej. Nej, vent lidt. Ja, nu mangler der kun et lille øjeblik, så er klokken 12. Så går vi ind i det nye år. Så går vi ind i 1940. Så må vi håbe, at alle må have et rigtig godt år, at børnene må få en rigtig fornøjelse i 1940 og at de voksne ikke vil tænke alt for meget på de mindre fornøjelige ting, fordi det er gode og dårlige ting. Og så ønsker vi hinanden et rigtig glædeligt nytår, i det vi dog alle sammen ikke kan lade være med at tænke på bedstefar, som alle tider fejrede nytårsaften, og det særligt holdt til i aften. Og så takker vi Mønner, fordi hun har samlet os alle sammen igen på Hvide Villa til nytårsaften. Glædelig nytår alle sammen. Glædelig nytår lige.
den i dag, ikke? Den er der. Var der mange ting på det år, du havde stykke? Det er derhjemme. Nej. Lise, hvad er det, jeg hører? Hun har kun fået en lille dagbog 1940 på farven i kortet. Og der er ikke noget. Jeg kigger Kan I huske på sammen med Ellen, når børnene spillede på VE nytårsaften? Jeg var slet ikke. Ja, det er rigtigt. Du var der ikke. Der var ikke. Det var der for. Kan I huske, at Emma Legelsen instruerede dem? Og Det var mærkeligt, at jeg ikke hørte på det. Ja, og Ejner har talt til Emma Legelsen. Jeg har den forresten skrevet op derinde. Jeg tror, jeg skal give ham den. Hvor kvitterede du ubåden? Ja, hun var glad for det. Det var også Jeg kan huske, at jeg havde lavet et eller andet en gang. Ja. Og det passede slet ikke. Jeg skrev, at de var alle sammen i familie. De var så lykkelige alle sammen, og så var det på et meget uheldigt stadium. Nej, det var faktisk ikke i familien. Jeg var ikke så heldig. Det var ikke så heldigt, altså. Ja, jeg havde det. Men det var, altså. Jeg sagde, at de blev der i. Der var de så lykkelige, så fik jeg lige at høre, at de skulle skilles. Så det var meget uheldigt. Ja, nej, jeg synes, det er morsomt, det var. Jeg synes, det er morsomt, det var, da børnene begyndte at følge med og optræde dernede. Det var morsomt. Og de var også søde. Jeg kan huske dem alle sammen på det tidspunkt. Og Ebba og Ingeborg, Karen og Ulla, dem alle sammen. Jeg ved huske det. Så det er jo år tilbage, altså. Ja. Og Erwin og Tage. Jeg snakker om gamle dage. Ja, så synes jeg, vi skal have spilledåsen. Skal vi ikke lige høre spilledåsen? Og har det spillet en rolle i alle generationer. Det er pigerne og trommerne, de går jo. Nogen gør. Ja, så tænkte jeg, at Ejner kunne lave det. Ejner er storartet til at lave sådan noget. Den satte mig stykker. Ja, jeg har lavet den her. De er store, men det har vi jo været samlet. Jeg har lavet den her. Tænk, hvor mange generationer nu, der har ligget på knæ foran den. Ja, hvor langt er det tilbage? Ja, det er far forærede den jo så hele min generation og jeres generation, og nu børnebørnene, de er nødvendige. Den har oplevet noget, så er det ikke rigtig stykker. Ja, det er mine egne, og de har nu pindet pigerne lidt i stykker. Pigerne i stykker. Du er også sådan, der har været lidt gjort, og der mangler venner på nogle af de her stærke piger. Men Ejner har nok en ret kunne lave det i stand. Nej, det vil du aldrig ikke gøre. Jeg må sende dem til byen for at få den rettet. Det må jeg tilstå. Jeg er rigtig glad for, at jeg blev med det. Ja, jeg synes, det er glæden at se, at du var på nettet. Hvordan er der med der? Og det er sådan meget sjovt. Det er jo korthalvligt. Ja, det er der. Det er et navn. Ja, så du kan med den. Ja, selvfølgelig. Det er at springe den taxa. Jo, det går meget godt. Jeg er ikke bedst dygtig til det. Nå ja, det er jo ikke så meget. Jeg glemmer banerne, hvad det er, fordi det står. Ja, det skulle da ikke snakke meget om. Hovedsagen er, at man kan springe. Kan du det? Åh ja, det går da meget godt. Uden at falde af. Hvad? Uden at falde af. Nå, ja, det er ikke sket endnu. Vi kan jo sammen. Det var for dig. Ah, det sker simpelthen nu. Det er vant til det efterhånden. Det må jeg også sige.